Tak for det. Det er jo store ord, det her med en bombe under velfærdssamfundet og en potentiel velfærdskrise, vi står i. Men jeg vil egentlig gerne give fru Mai Villadsen ret i, at selvfølgelig betyder højere løn noget i forhold til lysten til at arbejde, også i forhold til at rekruttere og fastholde og motivere medarbejderne. Det betyder noget. Det gør det jo generelt i samfundet. Eksempelvis hvis nu kontanthjælpen er for høj, ja, så betyder det noget i forhold til motivation til at tage et arbejde. Og det håber jeg jo, at når Enhedslisten kan se det med de offentlige ansatte, at man også kan se det på andre områder. Jeg har tidligere i dag sagt, at det er en god idé at sænke skatten i bunden for alle, der går på arbejde herunder, også for sygeplejersker. Men det gælder sådan set også i toppen, og det vil jeg gerne høre, om Enhedslisten er enige i, fordi der er jo tusindvis af sygeplejersker, der betaler topskat i dag. Der kommer til at være endnu flere sygeplejersker, der betaler topskat med den her overenskomst. Og hvis man følger Enhedslistens politik, så vil der være endnu flere sygeplejersker, der betaler topskat. Så vil jeg bare høre, er topskatten en bombe under det danske velfærdssamfund ifølge Enhedslisten? Hvorfor? Nej, det mener jeg bestemt ikke. Nej, jeg synes faktisk, den er en forudsætning. Jeg synes, det er rigtig godt, at dem, der tjener mest, også er med til at bidrage mest til vores velfærdssamfund. I forhold til hr. Vanopslags forslag om at sænke skatten for i bunden, eller for dem, der tjener mest, det er vi jo sådan set op. Det opbakker vi jo i Enhedslisten, har vi gjort i årevis. Vi mener så bare, at dem i toppen skal betale mere og dermed finansiere det. For jeg er fuldstændig enig med hr. Jacob Mark i, at min frygt vil være, at nogle partier vil ønske at finansiere det ved at skære endnu mere i velfærden. Hos de mennesker med handicap, normeringer og meget andet, som der blev nævnt tidligere fra den her talerstol. Det vil jeg ikke risikere. Og så vil jeg også lige sige en sidste ting i forhold til pointen. Det vi diskuterer, det er ligeløn. Ligegyldigt om du giver alle mennesker en million mere, så kommer det jo ikke til at rette op på lønskævhederne. Så derfor så skal der gives en særlig pulje til lav og lige, til de fag, som er ramt på ligelønsområdet.